På Harbin nummer 69 følger vi klasse nummer 13. Der er 54 elever i klassen, altså næsten dobbelt så mange som i den danske klasse. Og det er helt normalt i verdens folkerigeste nation. Harbin nummer 69 er en almindelig folkeskole, og eleverne betaler ikke for at gå på skolen. Klokken har lige ringet ind, og eleverne rejser sig samtidig op og siger godmorgen til læreren. Klassen har kinesisk med deres klasselærer, Zhao Feiya.